Der er tradition for, at borgmesteren i Odder Kommune åbner Tunø Festival. Den ære fornøjelse havde jeg for første gang sidste år, og jeg må virkelig sige, at det var en rigtig stor fornøjelse at være med til at åbne Tunø Festival. Opleve det gode musikprogram, de mange glade gæster, og det specielle liv, det er at være på Tunø nogle dage i forbindelse med festivalen. Stor ros og anerkendelse for Odder Kommune omkring den store frivillige indsats, der bliver gjort i forbindelse med at få festivalens stab på benene. Og jeg kan virkelig kun opfordre til og håbe på, at færgen bag mig her bliver fyldt til sommer og mere til, når Tunø Festivalen anno 2015 løber af stablen. Og opfordrer, hvis du går i overvejelser om at støtte og få en oplevelse ud over det sædvanlige med en Tunø Festival, køb 2, 3 eller 4 dages billetter til Tunø Festival 2015.